Ny Fortnite update, yeet. Hvad er det, jeg har fået her? Jeg har fået noget XP. Okay. Cool. Og en style til den der glider der, for jeg valgte Shadow. Ja. Sprint setting change. Okay, så sprint by default, det er automatisk på nu. Okay. Yes. Hvad er det, jeg har her så? Er det så er det en ny style? Nej. What? Hvad er det? Nå, det er den. Nå. Det læste jeg godt. Der er med, at... Og den her. Den her, at den var låst eller sådan noget. Men der er også noget med, at der var en anden style til ham her. Okay, han har fået en ny rare til ham der. Slurp series. Okay. Hvilket skin var det, jeg tænkte på? Jeg så noget på nettet. Ham her. Ja, han har fået en style, okay. I sort. Kæft, han er fancy. Ham rocker jeg. Og det backbling, det passer faktisk meget godt til. Ja. Hvad med pickaxen? Der var også kommet noget nyt. Hvad hedder den? Ja. Fancy, fancy. Hold kæft, jeg er en flot fyr, mand. Nå. Der er kommet en ny update, kan jeg se. Der skulle komme nogle miner. Som ikke hvordan der fungerer, fordi jeg ikke spillede. Og så skulle der være kommet... lagmær tilbage. Hvilket, det er nice. Fordi dem har man savnet lidt. Det med, man lige ser lagmær. Det gør sig egentlig ikke godt humør. Det er dejligt. Og hvad var ellers kommet tilbage? Var der andet? Det tror jeg ikke. Det går, at der var et eller andet sådan små ting, jeg ikke lige kan huske. Har læst om. Men ja. Forhåbentlig kan vi finde nogen at spille med. Og få nogle games ud af det. Har du fået prøvet de nye miner? Jeg har faktisk ikke spillet dagen. Jeg er først lige kommet på. Okay. Det er meget svært at ramme folk med dem. Ja, det jeg så godt. Jeg gerne skrev lidt om det. At det er ikke lykkedes at få et kill med dem endnu. Nej. Okay. Så jeg går ud fra, at det er målet i dag. Der var, da vi prøvede sådan over ved The Rig, tror jeg det hedder, den der nede ved Slurpy. Ja. Så satte det sådan i nærheden af det der toilet, hvor folk lige teleporterer hen. Men det, altså hvis man lagde den, så ville den bare hoppe op og eksplodere. Der kunne man ikke få lov til at sætte det. Nå, ja okay. Hmm. Men vi ved ikke, om det er alle steder, den gør sig, når man teleporter. Måske er det, at de laver sådan et område, hvor det ikke kan være. Ja, altså det er lidt mærkeligt, fordi man kan jo sætte C4 der. Jamen det er også det. Okay, det er ikke nogen mening. Det vidste, at man er i en box, det man bare aldrig klar på. Ja, man true. Man har ikke traps til at sætte det. True. Okay, jeg har fået en wifi sig, men han er ikke engang join, altså. Hallo. Jeg har også fået en. Og så joiner han, okay. Han sender lige en invite først, og så joiner han. Skide godt. Sådan er jeg. Ja. Vi skal jo lige følge, at jeg er inviteret og inkluderet. Nå ja. Velkomne. Mange tak. Men er gået væk igen. Fanden, er der ny style til den der? Ja, sgu da en ny style. Det er også til pickaxen. Så den tænker jeg, den rocker jeg der lige i dag. Sådan der måske. Der er også en style til den, jeg har på. Er det ikke bare en style, man fik tilbage? Wait, hvad? For det er noget med, jeg læste i starten af sæsonen, at der havde de låst den en af stylesene til ham der. Så selvom man havde unlocket den, så kunne man ikke bruge den. Så jeg tror bare, når man har fået den tilbage igen. Fanden er det for noget skammeri nu? Så jeg tror, du har haft den der hele tiden. Den er ny, den der. Hvad lag med jer tilbage ved jer, og så de der miner? Er der andet? Der er en milliard heavy sniper. En milliard heavy sniper? Ja, det ser jeg så godt. Kønne, Sven, Golden Jay, du kan jo ikke bare sige lag med jer, når han lige har sagt lag med jer. Nej, det hørte jeg ikke. Nå, wow, så han hører bare overhovedet ikke efter, hvad jeg siger. Wow. Brinty. Det er godt nok et dårligt valg. Jeg siger det bare, men vi tager dig til. Alle navnene er forsvundet fra mit map lige da jeg valgte Brinty. Hvad er det for noget? Så dårligt et valg var det. Åbenbart. You can throw consumables by pressing. Okay. Cool. Bare lige et stykke vist det. Så ja. Bum. Skal jeg lige stå midt på skærmen? Ja, jeg så Versing, og han lavede en video med, hvor han klarede challenges. Han forstod ikke den challenge, så altså. Det er måske fint nok lige at få det at vide. Og sprayer, tror jeg den hed. Okay. Nice. Ja. Okay, det gik godt. Fuck, det er godt det her. Han er også ude om katten. Okay. Prøv at poppe medkit, det får nok ikke lov til. Sådan. Amen nok. Amen nok. Hvordan er jeg ikke død? Det er min. Okay. Og jeg så er der en, man kan heller ikke mark build ordentligt. Det var da forholdsvis hurtigt, der kom. Nice. Det var da forholdsvis hurtigt, der kom en update den sæson i forhold til sidste sæson. Ja.
Altså, der tog det en måned, inden der kom harpun. Var det ikke sådan? Der er også kommet mere ind for sådan med helikopterne. Er det? De virker sådan rimelig... Ja, ligesom flyende. Måske lidt værre. Nå, det er jo... Sådan, det er jo spawn rate er på 0% lige nu. Men den ændrer de nok på et andet tidspunkt. Hvis jeg også lige havde det rumskin, når det storm... Ja, vi er run. Åh, der er mange. Der ligger tre der. Joink. Ej, det var sådan. RMD'en 95. Så, lad os se hvad de kan der med. Oi. Oh, fuck, det er ramt mig selv. Det kan de jo også, hvis man er på sådan noget. Oh, ah, så læser han mig. Jeg kaster de her Jeg kaster dem lige ned under. Jeg kaster dem lige ned under. Jeg ramte en 50. Hvad sådan der? Jeg ramte en mere 50. Hvad sådan der, du er jo et beast til dem der. Åbenbart. Jeg har fundet min ting i livet. Nok en mere. Prøv at komme ind her. Der er en grapple her. Ja, han rustede bare i min box. Kom her. Der er tre mænd i min box. Nok den ene. Ja, gå ind. Den ene er meget spidt. Nokket en. Hold da op. Det var jo faktisk helt vildt kalkuleret, det vi var ude i der. En nok. Hvor fuck er jeg kaldet? Nej, der misser jeg lige to skud. Det så vi ikke. Det... Jeg spiller proximity den måde, ja. Okay. Ja, om det ikke. En nok. Jeg kaster nogle af de der proximity. Nok en. Nej, han er nu siden af. Jeg har en sikker fyr ned. Ja, lige hernede. Oh. Derfor, jeg fik dem. Jeg fik kills med de Ui. Der proximity. Nice. Der nakker du lige en very good sniper. Grappler lige. Så skal jeg have lidt fokus. Oh. Jesper han tog også fokus. Klovnen er død. Der laver jeg lige totalt get in move. Det gjorde jeg også. Det var very green. Hvor er han anden? Hvad er det Jesper, jeg synes du blev laseret rigtig mange gange i det game. Yep, det synes jeg også. Jeg tror der er flere gange ned på 10 HP eller noget. Ja. Yeah. Okay. Første kill med den der. Og jeg ramte også et par gange. Det er jo ikke dårligt. 4 heavy sniper inden. Jeg har også en i forvejen. Der er også. Okay. Og der er miner. Ja, det er lige tager overfløren på. Okay. Tre her. Jesper? Åh. Oh. Åh, oh, jeg troede lige, du ville dræbe mig. Så var det der auto-run, så tænkte jeg, skulle man lige prøve at sætte en ramme? Åh, oh, ja. Du løb sådan en halvskævt. Ja, jeg kan se. Jeg synes ikke rigtigt, de rammer noget som helst. Nej. Hold op, der er mange. Jeg ramte bag to. To med en. Nok en. Fuck. Hvordan er jeg ikke død? Han er ramt ud. Er han low? Hvordan døde jeg ikke? Det forstår jeg ikke. Men den der, den ser rigtig lækker ud. Ja, og de missede... Jeg kunne bare høre, at de skudde. Ja, og de ramte ikke et eneste, dengang jeg var først nede på 7 HP, så ramte de ikke mere. Så det var meget heldigt. Skød på... efter mig i hvert fald, inden for zonen. Ja, de skyder på mig nu. De vil gerne holde. Ja. Hvad er der en, der vil kigge ind i min proximity mines? Ja. Yes. Det vil da få et hængende hår. Det gør det. Satan. Jeg tror faktisk, du lige har nået det. Jeg har fået katten. Godt. Stupid kat. Wow, han laser. Hvad er det her? Jesper. Jesper. Ja. Tak. Det var så lidt. Ikke Mads. Ej. Wait, jeg havde 125 liv. Ikke kig over det. Oh. Ingen heavy sniper. Game piece på det her. Hvordan fanden, Saki, kan du forklare mig noget her?
Hvordan kan jeg komme igennem den her kattelem? Du er for tyk. Jamen, jeg kan godt komme igennem, men ligesom hele mit hoved, det er oppe i døren. Du er for fik, du skal lade være med det der. Jeg må være tyndhovedet. Der var langt ned. Det er okay, skide godt. Nå, hvis I finder et medkit eller sådan noget, så Slurp truck. Kan jeg 6 mere? Og der er allerede 6 på. Jamen altså, hvis man skal gøre noget, så må man godt overdrive lidt. Ja, så er der måske, hvis markerne der, hvis vi finder eller noget, ja. De andre marker. Sådan. Fuck, det virker ikke. Det vi, jamen jeg prøvede sådan at skyde den op, men så stod den på en ramp, og så skød den bagud og over i mig selv. What a new, det kunne jeg aldrig finde på. Knocked en. Nej, overhovedet ikke. 30 lyd på den anden. Knocked en. Hvor er de hernede under broen? Ja. Jeg skal bruge 3 heavy sniper skud, hvad der er. Det er simpelthen for meget. 3 skud for 1 airdrop. Voldsomt. Det er det, jeg vil kalde not cool. Så lige løber rundt med en masse heavy sniper, som man altid gør, så er det okay. Det er rigtigt. Hvis man lige har 3 klar, ikke? Bum. Ja. 2 er ned. Ja. 72 på 1. Det er nokket 1. 0 mats. Der er en anden liste. Hvad kan man ikke få det om? Bare en til. Har du lidt mats? Ja, jeg har smidt lidt der. Ikke super mange mats, der bygger op i den sted til Nordsplat. Hvad har du om mats? Super, jeg gør det herfra. Og de sidder bare hardpicker derovre. 400 metal. Nej, 300 metal. Nok er vi i nordøst. Så vil jeg gætte øst, så... Jeg fik ikke matchet med. Bare det samme, hvad vi har. Okay. Det var skuff. Tak. Oh, jeg sidder lidt... Ja, det er mine lille sådan her. Kan du falde lidt tilbage? Ja. Nice. Thank you. Jeg har ikke noget healing, nej. Ja. De dræbte sig selv. Sådan. Det gik ind i det der... Det er jo teknisk set et andet kill, vi har fået med dem der. Ja. Så det kan han gik bare ind i dem der. Ej. Det er jo dummere end Naxxer, man har fik i. Og det har jeg ikke gjort mange gange. Han er over sydvest. En man grappler, tror jeg. Jeg lige ved 300 meter. Ja, jeg tror, der er... Nokket ind i vandet. Ja. Mike, kan du ikke svømme fra, mate? Grappler han er high. Okay. Fordi det har grappleren altid. Ja. Hej. Det kan jeg i hvert fald. Mangler du mats? Ja. Han prøver at komme op. Altså, skal vi prøve at smadre det hele? Det ved jeg ikke. Er der ikke en bus, jeg går op ned i? Jo, jeg er ned i en bus, jeg sidder nede. Og så bygger vi. Nej, hvad laver han? Hva? Jo, han hoppede ned i en af bussen, eller jeg tror, han landede på min kone eller sådan noget. Eller hvad? Hvad ligger der nu? Det ved jeg ikke. Det var noget af et fall i hvert fald, var det ikke? Nej. jeg tror bare, han hoppede ned. Det skal Vi skal lige se, hvad han laver. Tror han kunne. Ja, det er også nødt til at se, hvad fanden han går rundt og laver det. Han kigger ned, han ser, der er langt ned. Du hopper ned i en busk. Han... Nej. Ja. Yeah. Det er sådan noget... Tyde på, at der ikke var flere Madis. Ja, det... Ja. Og han har glemt, at han havde en grappler. Eller ikke noget, der reagerer hurtigt nok. Yes. Skide godt. Samt 100. Kaster lige noget mere. Okay, jeg nokker ham. Sindssygt laser. Fik du bare SMG laser? Gik bare ned og ramte 100, så tog den bare frem. Døde 3 sekunder. Ja, man kunne bare se, at din liv det bare gik sindssygt hurtigt ned. Eller hvad sådan? Jeg fik ham med de der boom boom ting der. Ja. Jeg tror så fik ham ned til 1. Ja, men det handler om teamwork, når man skal kills med dem, Sakke. Ja, præcis. Skal jeg creepet? Ain't knocked. Put it in the middle.
Ja, der er en, der kommer. Der er en low her. Død. En nok. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er bøstet, men det er lige, hvad nej. Nej, så misser jeg fucking skud. Ouch. Jeg fik den ene. Jeg skaldede om den ene, jeg kunne bare ikke komme i hovedet på munden her. Kom der, clean up crew. Efter vores clean up crew. Det var en god kiste, den der. AK, Heavy Sniper, Minis og de der nye nu. Sådan. Man kan jo bare ikke ind på sit inventory, mens man har en de der på ryggen. Jeg har fundet den der poste. Wait. Nej, jeg tænker lige. Ja, der skød. Det er selvfølgelig de der. Åh, oh, fuck. Okay. Oh my god. Fuck, der er mange. Holy shit, man. Hvor mange launchpads har vi? Jeg har et. Nul. Har du nogen? Jeg har en. Så en i alt. Det er quick mass. Ja. I er stærkt. Det er alt for fristende at skyde den der. Yep. Jeg har lyst til at prøve no-scope. Nøj. Så har ramt den der, så har det været imponerende. Men det er en ny regel. Hvis man har en heavy sniper, så skal man lige tage et no-scope på afstand. Mod frokken, ja. Og så skal man se, om man er heldig eller ej. Eller om man er uheldig. Ellers så er det... Ja, true. Det bliver rigtig sjovt, da vi spiller med Fonda. Det er noget, han elsker. Ja, det er ja. Hvad har du gang i? What the fuck er man nu sagde, hvor vi har spillet? Ja, en dejlig dreng. Ej, lad os lige gøre den næste gang. Også at vi ikke bare skyde den. En laser. En nok. Og bare egentlig for mig. Hvad fanden? Jeg troede, du var Saki, der løb der. Det var det ikke. Det var ham. Hvad med Saki? 37 hvid. Der er den holder lige ved. Ej, så rykker han sig. Why are you moving? For helvede er det irriterende, så slår der stille, når kunder snakker efter dig, for helvede. Jamen, han slog helt stille, og så lige når jeg skal til at skyde, så rykker han sig jo. Det er det, der er træls. Det er træls. Det er pishamrende træls, faktisk. Ja, nogen af dem omkring 4-tårnet eller sted. Der var et helt hold med marshmallows. Nej, det var mig, det er fordi, han er decoys. Baited. And outsmarted. Jeg har 1000 skud, drenge. Jeg kommer ikke til at stoppe. Oj. Jo tættere jeg kommer på, jo sjovere bliver det. Sorry, så er jeg også lidt træls nu. 21 lige igen. Det er krat det med hugger lige at spille Fortnite, hva? Hvad er you at, med efter han sidder inde i den kone? Så gør jeg det, så var han. Det kunne du nok ikke. Han nåede på mig, men det kunne du nok ikke en one pump der. Nej, var det ikke han ramte bare 3 gange med en burst. Ja, jeg tror, rammer 100 en pumpe, så var den en pumpe smæk. Se, nu er det, vi prøver noget nyt. Rotto? Det er faktisk lidt irriterende, en rotto bus. Det er svært at prøve noget nyt. Ja, det er det. Rosten er død. Nej. Rosten har fået en ny lyd. Er det? Ja, den lyder voldsomt. What the fuck? Okay, ja, sådan der, ja. Det lyder spændende. Fuck, okay. Okay, den er minigun, den er lort. Ja. Nu får vi en rigbus. Okay, så kan være, jeg kan få med den her. Fuck, nej, jeg tænkte faktisk, den var... Nej, det var dumt. Jeg skulle selvfølgelig have den tæt først. Nej. Rayport, der er banken. Ej, han har smidt Sofia ind i ball. Han er død. Nice. Han sad bare og gemte sig. Gamer. Hold op. Smartet.
Hvad siger kisterne herinde? Nope. Så det er bare de andre, der er gode. Åbenbart. Du lige lade være med. Han er low ham her. Det er ikke spiser den der. Ja, tak. Nå, nej. Jeg er bare fyld. Jeg har en til. Nå. Så. Det. Det var dem. Det gik meget godt. Jo, ja, jo. Tak. Ja, jeg har ham. Oh shit, man, der er lidt. Oh, han er oppe fra. Han skyder bare igen, okay. Han er ham 22, jeg står i hovedet på ham. Det er ikke kommet, at de har fået en tag. Der var min proximity så ikke lige så effektiv. Det skulle lidt hit miss. Ja, det er mest miss, ja. Det er nok godt. Skal du lige være med APG her? Der er blevet sagt, lad være med APG. Han hører jo ingenting. Han one pommer mig. Jeg rammer ham for... Oh, der er en kæmpe bot, men han vælger one pommer mig. Sleepen. Så gør det. Han har. Ja. Nej! Så har jeg også ramt den engang. Det er sådan meget stil. Svendt rocket. Ej, han ramte to gange med en pickaxe. Vid. Så han er nok 1 HP. Han tager en flere floppers. Han er præcis floppers. Ja, han er flere floppers. Jeg følger, jeg har en floppers. Så jeg følger dig lige. Ingen fra helt. Sådan. Men er det nok? Det tror jeg nok ikke, så kom igen Kurdistan. Du skal kraftedeme ikke være fri. Kæft det navn. Altså, jeg synes, det er lige så stor chance for, at man rammer sig selv med de der... proximity, sådan der rammer andre. Ja, møj, ham, altså med mindre der er en trick til, vi bare ikke kender. Så de er lort. Og de er lidt over elendige. Ja. Yeah.